på gartneriet PKM der producerer vi blomster. Vi laver ca. 20 millioner blomster om året, og det er klokkeblomster og kaktus. Og vi er 160-200 medarbejdere, alt efter hvor i sæsonen vi er. Vi blev kontaktet af Jobcenter Odense for at lave sådan en integrationsaftale, og vi satte os ned og snakkede om, hvad muligheder der kunne være her på gartneriet. Og det næste step blev så, at vi satte os sammen, også med Odense Kommune og med Kold College, og lavede et forløb, som passer til de 20 ugers undervisning, som der ligger inde i det 2-årige IGU-forløb, der er. Jeg hedder Doha. Jeg er gammel 25 år. Jeg kommer fra Syrien. Jeg laver kaktus efter stikling. IGU'en er et 2-årigt forløb, og der får IGU-eleven jo mulighed for at lære at integrere sig på det danske arbejdsmarked, få nogle kompetencer og lære at snakke det danske sprog. Vi startede med IGU-forløbet her på gartneriet i august, hvor vi startede op med at tage en masse ind i noget praktik, for at se, om det var nogen, der kunne passe ind på gartneriet. Og vi har nu 13 IGU-elever på PKM. Jeg er glad for at tale IGU, fordi efter praktik kan jeg få rigtigt arbejde. Jamen, IGU-ordningen den gør jo, at vi får mulighed for at få nogle nye mennesker ind på virksomheden, nogle der kommer fra nogle andre lande. Vi har nogle fordomme alle sammen omkring, hvad flygtninge er. Nu får vi dem lige pludselig som kollega, og det tror jeg faktisk er meget sundt for os alle sammen. Det er helt klart med vores overvejelser eventuelt at ansætte nogle af de dygtige IGU-elever, der er. Fordi hvis det her det bliver en ordning, der fortsætter, det kunne vi jo håbe på, så er det jo rart at have nogen, som kender virksomheden og som kan være med til at tage imod de nye elever, der måtte komme ind.